I følgende screencast der vil jeg analysere At forstå det uforståelige, som er skrevet af Maj Juni fra Aarhus Universitet i år 2015. I artiklen der er der en del udtalelser af Iram Kawaya, som er lektor for Institut for Uddannelse og Pædagogik. Teksten den omhandler måden at håndtere immigranter på, og Iram hun mener, at den nuværende måde vi håndterer problematikken på er meget forkert. Hun mener, at de bliver ekskluderet fra fællesskabet i Danmark på grund af etnisk baggrund, og det er netop af den her grund, de vælger at blive radikaliseret. Følelsen af ikke at høre til er det, der giver mennesker drivkraft til at blive radikaliseret, omtaler artiklen blandt andet. Herudover der vil jeg analysere ved hjælp af diskursanalyse, hvor jeg tager udgangspunkt i artiklens opbygning, sprogets magt og sprogets funktion. Og jeg vil også lave en argumentationsanalyse, som tager udgangspunkt i artiklens argumentationsform og hvilke synspunkter artiklen gerne vil have modtagerens tilslutning til, og hvilke midler der altså bruges til det her. Vores afsender i den her artikel, det er Maj Juni, og modtagerne det er så Danmarks befolkning. Emnet det er netop immigranter, hvor vores afsender skriver om sit stærke budskab og ønsket om, at vi i Danmark ser lidt bedre på immigranter. Hun mener, at vi skal droppe vores fordomme og være venligere over for de immigranter, som altså kommer ind i landet uden at kunne sproget og skal klare sig selv helt selvstændigt. Nodalpunktet, det er det her begreb, vi vil lave diskursanalysen om, og i netop den her artikel, der er det indvandrere og radikalisering, som også står her i første linje af artiklen. Diskursen hertil, det er jo netop magten i sproget, og det er diskursen, som dominerer med os modtagere. Og i forhold til artiklen, der har den en meget positiv diskurs over for indvandrere, men den har dog en meget negativ diskurs over for den måde, vi håndterer immigranterne på i vores land. Ækvivalenskæden, det er de her ord, der italesætter nodalpunktet på en meget bestemt måde, hvor afsenderen kæder nogle ord sammen, som knytter sig til nodalpunktet. Og i artiklens ækvivalenskæde, der findes ord som fællesskab, og det, at man ikke hører til, diversitet, forbyggelse, og der står her på anden side, terroristen som stereotyp, radikalisering, som vi så i første linje, fastlåst figurer, psykologisk og pædagogisk tilgang, mediers fokus, og forskellige historier, og følelsen af, at man ikke hører til, som også står her. Til de her ord, der er der konnotationer, og konnotationer det er jo så netop medbetydninger. Så ved at vælge et ord frem for et andet, så kan afsenderen altså fremføre meget vigtige pointer i sin tekst. Konnotationer til fællesskab, det kan være sammenslutning, grupper og det, at man er sammen. Konnotationer til ikke at høre til, som også står her. Det kan være, at immigranterne de altså ikke føler, at de er en del af det her danske fællesskab. Altså at man i bund og grund ikke hører til. Forbyggelse, der kan være konnotationer, at vi skal forbygge, at immigranterne bliver radikaliseret. Og vi skal ikke forsøge at stoppe det lige med det samme. Terroristen som stereotyp, som står her, der kan der være konnotationer til, at vi i Danmark associerer indvandrere med meget dårlige ting, som f.eks. terrorister. Og en tilføjelse til netop den her konnotation, det er, at Iram Kawaya hun selv nævner herhenne, at terrorangrebet mod World Trade Center efter september 2001 og de efterfølgende krige i Afghanistan giver negative konnotationer, hvilket altså viser, at hun selv beskriver de her dårlige konnotationer. Konnotationer til radikalisering, det er, at noget det gøres mere gennemgribende og dybdegående, altså at man har en kraftig holdning til noget. Konnotationer til det at fastlåse figurer, det kan være, at man ligesom hindrer noget i at udvikle sig, at man fastholder en bestemt situation. Altså at hindre noget i at udvikle sig. Psykologisk og pædagogisk tilgang, hvilket også fremføres i teksten. Der er der konnotationer til, at
man ligesom vedrører eller påvirker sindet, især med hensyn til bevidstheds- og følelseslivet. Og det pædagogiske, det henviser meget til, at man ligesom formidler noget meget overskueligt. Mediefokus. Konnotationer til det her, det kan være, at vi med medier kobler meget informationer, og teksten den fremfører de immigranter netop er mediers fokus. Konnotationer til forskellige historier. Der er der altså ligesom at historier de adskiller sig fra hinanden, og vi binder ofte historier til, at det ligesom er noget, vi alle sammen har været igennem i løbet af vores liv. Og vi har jo som person alle sammen forskellige historier. Og det, altså følelsen af ikke at holde til, eller at høre til, der er der konnotationer til, at man ikke føler sig ligestillet i forhold til andre mennesker. Altså netop, at man ikke passer ind. Flydende betegner i den her tekst, det er et ord som fællesskab, som vi ser her. Fællesskab, det er gentagne gange, eller det bliver gentagne gange brugt, og det er et ord, som ikke er helt klart defineret, og vi har alle sammen altså forskellige synsvinkler omkring fællesskab. Antagonisme i den her artikel, det er jo modsatrettede diskurser, og det er ligesom et udtryk for, at diskurser de ikke kan forenes, men vil være i opposition til hinanden. Så det vil altså sige, at man italesætter emnet på en stik modsat måde. Og en antagonisme i forhold til den her artikel, det er, at immigranter skal integreres fuldstændigt, og hvis det ikke vil integrere sig, så skal de forlade landet. Og det er så den sikreste måde at forebygge radikalisering og eventuelt terrorisme. Så det er altså her antagonisme i forhold til artiklen, at forstå det uforståeligt. Hegemoni, det ses også i artiklen, og det er jo så netop en opløsning af antagoni, hvor den ene diskurs den vinder over den anden. Så det vil altså sige, at antagonismen den bliver opløst, og hegemoni den vinder. Og den her holdning vinder hegemoni, altså artiklens holdning den vinder hegemoni, men det er det helt modsatte i det danske samfund, da mediers nodalpunkt det ofte er det negative omkring flytninger. Det danske samfund, det er pt. Medialisering, hvilket betyder, at medierne de er altså meget gode til at italesætte flytninger negativt. Men artiklen, den vinder altså hegemoni. Så er vi nået til argumentationsanalysen, hvor en påstand er brug for ny viden og tilgang. Og det er jo ligesom det, man ønsker at overbevise folk om. Belæget hertil, det er, at der er mange erfaringer fra special- og socialpædagogikken, som kan bruges i forhold til forebyggelse og intervention, ligesom et bredt fokus på inklusion, f.eks. i skolen, vil være befordrende for at alle kan føle sig som en del af et fællesskab. Og det her det er altså et netop godt belæg, fordi den inddrager begreber som socialpædagogikken, og den forklarer påstanden. Så har vi styrkemarkører, som angiver i hvor høj grad argumentet er sandt. Og det er, hvor der står, når religion så pludselig får forsideplads og bliver en del af radikalisering, opleves det ret voldsomt. Det her citat, det har en styrkemarkør, der angiver graden ret voldsomt. Et andet eksempel på en styrkemarkør, det er her på sidste side i det her afsnit, brug for ny viden og tilgang, hvor der står, radikaliserede unge er kommet i fokus, ligesom der i stigende grad gørs brug af mentorer, som kobles på unge, der søger væk fra et radikaliseret miljø, og der gørs brug af den her i stigende grad, hvilket også henviser til styrkemarkør. Artiklen den fokuserer altså mest på påstand og belæg. Så gørs der brug af retoriske stilfigurer, hvor vi ser retoriske spørgsmål, som gørs brug her. Hvor der står, hvilken betydning får det, når vi taler om radikalisering. Tidligere har vi ofte set politisk radikalisering, men hvad sker der, når religiøsitet kommer ind i billedet? Det er altså et spørgsmål med formål. Taleren forventer, at der ikke er svar på det spørgsmål, men det bruges til at understrege en pointe, altså han varierer sit budskab. Så er der apostrofe i teksten, hvor der står, i Ram Kavaja efterlyser en begrebsudvikling, når vi taler om religion. Og det er ligesom her, der er en direkte henvendelse
til Iram Kawaya, og det har en meget dramatisk effekt i artikler. Herudover der indeholder artiklen metaforer, hvor der står, at den samfundsmæssige politiske kontekst gør, at vi sætter spørgsmålstegn ved radikalisering på en anden måde end tidligere. Her der er metaforen, at vi sætter spørgsmålstegn, og metaforen der bruges ligesom til at skabe et sindsbillede og et stemningsindtryk. Endnu en metafor, den vises her på vores side 2, hvor der står, at vi er nødt til at se på det med nye briller, ved blandt andet at undersøge, hvad religiøsitet er for en størrelse. Hvilket kommer ind, altså at metaforen det er de her nye briller. Så har vi en række argumentationsbegreber, som også gøres brug af i artiklen. Og det første det er ekspertargumenter, hvor Iram Kawaya, hun er en autoritet på et bestemt område. Altså hun er en ekspert, og hun udtaler sig i artiklen, og der opstår altså ekspertargumenter. Der opstår også erfaringsargumenter, da Iram Kawaya, hun har erfaring og udtaler sig ud fra erfaring. Så er der sammenligningsargumenter, som også opstår i første afsnit af artiklen, hvor Iram sammenligner det her at vokse op altså hvor man sammenligner det at vokse op i religiøse familier og andre slet ikke, ligesom venstre- og højreorienterede ekstremister fra hver sin radikaliserede politiske folk. Hun sammenligner altså det, at nogen er vokset op i religiøse familier og andre ikke er, ligesom venstre- og højreorienterede politiske fløje har forskellige mål. Så gørs der brug af endnu et sammenligningsargument på side 3, hvor der står, lige nu har vi viden om nogle af dem, der er taget afsted i hellig krig, ligesom vi ved noget om en række højre nationalistiske bevægelser og andre radikaliseringsbevægelser. Der gørs altså igen brug af en sammenligning, da hun også bruger ordet ligesom. Herudover så gørs der brug af appelformer i den her artikel af Forstå det uforståelige, hvor vi møder logos, som der gøres rigtig meget brug af i artiklen af Forstå det uforståelige. Og logos den appellerer til fornuft, og det kan man se, fordi at afsenderen forsøger at overbevise modtageren ved at appellere til modtagerens fornuft. Og det gør afsenderen altså ved at lade sit argumentation være meget logisk. Så afsenderen prøver naturligvis at få læseren til at reflektere over den positive og fornuftige synsvinkel med hensyn til immigranter. Herudover så møder vi også patos i starten af artiklen, hvor der netop står det her, at ud af en god familie, ballade med i skolen, rigsmands søn med psykiske problemer, ingeniørstuderende osv. Her appelleres til læserens følelser. Afsenderen prøver altså at vække følelser hos modtageren. Da vi hører, at der gemmer sig forskellige historier bag de mennesker, der vælger at kende for Islamisk Stat. Og det gør altså folk, fordi at vi med forskellige baggrunde bliver rystet sammen til et fællesskab. Og det er altså her afsenderen forsøger at påvirke modtageren følelsesmæssigt. Og det at der bruges eksperter i den her artikel, f.eks. vores person Iram Kawaya, det gør altså også, at artiklen den virker meget troværdig, og det er så herved, at ethos kommer på banen. Men artiklen af Forstå det uforståelige, den der er det altså logos, der dominerer, og artiklen den taler til modtagerens fornuft, der afsenderen med at prøve at ændre og tydeliggøre et problem i samfundet. Og derudover der gørs der altså brug af eksperter, som får det hele til at virke meget mere troværdigt. Så det var en analyse ved brug af diskursanalyse og argumentationsanalyse af at forstå det uforståelige af maj-juni.